Asger! Ej, altså, nu ringer du igen midt om natten. Hey. Hvad er det? Ja, den skide papegøje, der har bidt mig i fingeren. Men skat, det... Ej, simpelthen så besværligt, jeg skal skifte det her bind hele tiden. Fordi der kommer afføring på. Men skat, så må du bruge den anden hånd, når du tørrer numsen. Kan du ikke det? Ej, det er noget, jeg skifter Malte. Åh, ja.